Mange af træning om ugen? Det er lige nu sådan 4. Jeg kan ikke rigtig nå flere. Det kunne jeg godt, hvis jeg ikke drak hver weekend, men Goddag, goddag. Har du noget i en anden toneart, hvor du synger lidt lavere? Og det er så her, det måske bliver interessant for dig. Så skal vi høre om et nyt center, der vil hjælpe folk, der er afhængige af Facebook. Er det interessant for mig? Ja, du er da altid på Facebook. Nå, okay. Det behøver du ikke sige ja. Videre, du skal på Facebook. Ja, okay. Vi skal lige en tur forbi regionen først. Og det er så her, det måske bliver... Hi love. I believe this is my car. I know it sounds a bit daft, but my car was stolen like about a month ago. My car was stolen like a month ago? No, well, I'm not saying that, but it's exactly the same car. Now, the reason why I'm saying that is because the same little scratches on the side, it's also got the wheels that I bought for it. It's exactly the same car. Obviously different reg plates. Not being funny, but you're actually, it's my car. I usually skip this part. It's stolen car. When they make cars, they make thousands and thousands of the same car. Yeah, I know that, but what I'm saying is, this is my car. I know it a mile away. It's got the same little scratches, the same wheels, those wheels, right? I bought them online, unique, right? Jeg har lige købt en bil. Ja. En lille Volkswagen Up. Og ved ikke særlig meget om biler. Og det kommer også til udtryk en af de første dage, vi har den, hvor jeg sætter mig ud i bilen, og jeg skal skynde mig afsted, jeg skal ud og optræde, og så drejer jeg nøglen. Og så... Det er så dumt, det der. Du har fandme købt en bil, hvis du køber en Up. Hør, en Up er en genial bil, det skal lige blive enige om. Så tænder den ikke. Og så prøver jeg lige at dreje den frem og tilbage et par gange. Og det gør jeg, fordi det er det eneste trick, jeg har, faktisk. Hvad fanden er der? Så da jeg ligesom indser, okay, den tænder ikke, så siger min kæreste, så er batteriet dødt. Så jeg skynder mig at ringe til autohjælp, og der kommer sådan en træt midaldrende mand ud. Jeg prøver ligesom at bonde lidt med ham, så jeg siger sådan, jamen batteriet er sgu dødt, så vi må lige kigge på det. Og han siger, ja, det er fint, hvis du lige sætter dig ind, og så lige åbner kølerhjelmen. Og så gik jeg ligesom om foran bilen, jeg satte mig ind i bilen, og så sad jeg der egentlig bare lidt. Fordi... Ærligt, jeg vidste ikke, hvad jeg ledte efter, jeg vidste godt, at... Og manden ikke kørekort! Så jeg sad og puslede lidt, og så efter cirka et minut, så helt tilfældigvis, så får vi øjenkontakt ud gennem forruden. Og jeg tror bare, han kan se i mine øjne, ham der, han aner ikke noget. Fordi uden at sige noget, så gik han bare hen og åbnede min dør, trak i det der lille håndtag der, og så kølede jeg, at man åbnede, og så lukkede min dør igen. Og alt imens sad jeg ligesom bare som en lille bitte mand og kiggede på, hvordan far han kommer i hjælp. Så drejer jeg nøglen, og jeg siger, der sker altså ikke noget, når jeg drejer nøglen. Og så siger han, jamen træder du koblingen ind imens? Og så... Men altså, har man ikke kørt bil før? Altså, hvor dum er han? Og så... Eller så er det derfor, man ikke, du ved, den første bil, man har, det skal ikke være en automatgearbil, hvor man bare trykker på startknappen. Så siger bilen, brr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 
og udveksler et blik, der siger, det batteri har vist ikke fejlet noget. Det er, nej, det er helt fint. Dumpe har bare ikke trådt koblingen ind. Jeg har lige købt en bil. Kørekort svarer. Ja. Mit navn, det er Mette. Og nu tænker du sikkert, åh nej, nu kommer der en pøllet provinsbøger med makrel i tomat. Og ja, det gør der. Men med et akademisk twist. Derfor har jeg lavet en langtidssimret marinade med naturvin og Rune Lykkebergs samtaler om Shakespeare. Fuck, jeg kommer til at ramme så bredt med den her burger. Bollen er bagt på en sur dej af Nikolaj Koppel. Nikolaj Koppel. Kan du ane noter af surt numsehul? Ja, så har du helt ret. For med den her burger slikker jeg Arne og nu også akademikerne i røven. For hey, hvis ikke alle kan smage sig selv i burgeren, ja, så kan jeg heller ikke. Det er en burger, der både er finkulturel, pøllet og klimavenlig på én og samme tid. I hvert fald næsten. Jeg håber, at I er nede med det. Smag Mettes homestyle og bliv spist af med en virkelig desperat burger. Fuck. I donated a single dollar to a streamer with zero viewers, and this was their reaction. I noticed he had a pretty gnarly beard, so I asked how much to get you to shave your beard on stream, and what he told me shocked me. Oh shit, dude. Oh, I am. Hey, I appreciate that dollar. How big of a tip to shave my beard on stream? Well, unfortunately, I'm gonna probably lose my beard, so I don't know, $1,000.
Knowing nothing about this guy, I asked why, if you don't mind. Well, exclamation point GoFundMe. Not that you have to do anything there, but, kind of answers it, but, I got the big C, my dude. That'll be okay, but all this hair will go away. No, I'll beat it. I'll beat it for sure. I appreciate that, though. After hearing this devastating news, I really wanted to help, but I also wanted to be sensitive to him and his story. So I asked, can I share your story with my followers? Dude, yeah. If you want to, that would be much appreciated, man. Thank you. Jo, klap. Kontrolltanken i Virum går det noget mere stille for sig. Her har Daniel lagt fælder ud for at teste de ansattes arbejdsvillighed. Det kan bare gå og vente på, at en af de ansatte... Fuck, det er bare det. People ask how I'm doing. Very suicidal. Yo, bartender, look. Let me get 100 bottles of Hennessy, right? 500 bottles of tequila. And 600 bottles of Branson Cognac and put it on his tab. Put it on his tab. You know what this is? It's 50 cents. No. Yeah, it's on your tab. On his tab, right? Yeah. I'm not paying for that. Nah, he's definitely paying. Yeah, he's paying for it right here. Yo, bartender, look. H-Ø-J-E-R. Højre. Nej. Have. I jacked off to my teacher during a Zoom meeting. Man ved bare, alle 9. klasserne af pigerne, de står bare ude foran døren og skænder tis. Ah, slam. Jeg er ikke som de andre. Jeg er anderledes. Alle drenge er ikke de samme, bro. Det er helt unikt med deres hår. Hello, that's a salsa. It's a pasta. Pasta la vista. Spise pasta. Hasta la vista. Spise pizza. Hello, that's a salsa. It's a pasta. Pasta la vista. Spise pasta. Hasta la vista. Spise pizza. Okay. Jeg ved ikke, hvor der begynder at komme sådan nogle gamle clips op fra den ude af kontrolstream der. Men jeg elsker alt ved det. Jeg kan ikke komme her og opdrage på mine børn. Hvem fanden skal så? Hvis jeg rendte og skabte mig sådan, som du gør, så kunne jeg ikke drive forretning. Vi er jo nogen, der skal holde samfundet kørende. Det er klart. Det er klart. Vil du vel lade mig give dig et godt råd, Thomas? Tænk dig om, før du siger noget. Og når du så siger det, så sig det så. Så sig det så almindelige mennesker også forstår. Tror du ikke snart, tiden den er ved at være moden til, at der kommer et program, hvor det er jer, der ryger ud? Kan man opføre det ordentligt, Thomas? So apparently this is Dunder Mifflin, I guess, where they shot The Office. Yo! Wasn't 100% sure of that, but you know, they're gone now. They're off the air. And now you got, sorry, Carell. Hey! You got these guys now. Oh, okay. Sorry. You know, I guess your show got canceled or whatever, but we're still doing ours, so we're doing it here. So apparently this is Dunder Mifflin, I guess, where they shot... Skal være bankelam. Okay, rammer cola. Jeg skal det her meme. Top 5 things that we all desire, part 83. Who? Oh shoot, it's the wrong song. Yo, who the fuck is? Top 5 things that. Hvad er det med de der dagligvarebutikker? Altså, hvad er jeres yndlingsbutik? Rema. Rema? Ja, Rema 1000. Okay, og hvad sker der nede i Rema? Det er en super god butik, der er, man ved, hvor tingene står henne, og de det ruder ikke derovre. Danmarks der er flot. Danmarks bedste. Den er kåret, ja. Er der godt lys? Ja. Sødt personale. Er der varme på dernede? Jeg ved godt, at vi kommer der et par gange om dagen. Ja.
Ja, et par gange om dagen. Ja. Det har du fuldstændig ret i. Altså, det er ligesom om, at I tager dig ned, når I skal spise morgenmad, frokost og aftensmad. Ja. I har været i supermarkedsbutikker intet mindre end 943 gange inden for det seneste år. Det er tre gange om dagen i snit. Altså, det lyder meget, ikke? Men når det er to mennesker, og de handler hver for sig, så kan det jo godt være, altså, det er jo måske lidt mere voldsomt, end det egentlig er. Men fuck, hvor man klulet, synes man går i Rema tre gange i døgnet. Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs can fuck and suck and fuck their wives, drink their blood. Come on, Jeff! Efter det sekund efter at have ansat endnu en 13-årig avisen, det er 40 kroner i timen. Den første liter vand, som vi bestilte, der var gratis, fordi vi havde bestilt rødvin. Men derudover havde vi så bestilt to liter vand mere, og dem skulle vi så betale for. Og dem skulle vi give 35 kroner per liter. Der stejlede jeg altså godt nok. Det synes jeg, det er jo... Den can read my, can read my, no you can read my poker face. Bro, TikTok is wildin. Har du hørt, der går rygter om, at Fie Laursen, barnet til, eller faren til hendes barn, er Morten Messerschmidt? Ja. Det er fucked up. What the fuck? Hvad nu? Ham der Mads fra X-Factor, ham der den... Mont. Ham der den gode. Ja. Han stopper, fordi hans stemme er gået så meget i overgang. Clueless. Ej. Børn er meget betaget af frygt. Yo, tell me this doesn't sound like when you're building some shit in Lego Star Wars, bro. True. Yo, tell me this doesn't sound... Og det værste er, det er sikkert sådan, der lyden den er blevet lavet på. Fordi min onkel, han er kæmpe Star Wars-nørd. Han har legit en bog, som beskriver, hvordan de har lavet alle lydene i fucking Star Wars. Det er jo sådan nogle helt fucked up måder, man har lavet dem på, fordi du ved, der er ikke noget programmer, digitale programmer dengang til at lave dem, så man har lavet dem efter sådan virkelige ting, der sådan er slået sammen, eller... strøget hen af et eller andet, eller I don't know. At du har begået dokumentfalsk, men at det ikke er en særlig grov karakter, og derfor kan er sagen forældet, så du har faktisk fået prædikatet dokumentfalsk på dig. Hvad siger du til det? Jakkeri, frifundet. Kan du stave til det? Men hvad betyder det for din fremtid, at du ikke er fuldstændig renset, at dokumentfalsk stadigvæk står ved dig? Du skal jo prøve at italesætte noget lort, og det gør du, og du er dygtig til det, men så dygtig er du sgu heller ikke. Det hedder frifundet, og i morgen fortsætter jeg med at drive Danmarks bedste hjernevirksomhed, og det gør... Der er no way, hun driver en hjernevirksomhed. Et eller andet siger mig, hun er meget god til det. Det er lige meget, hvor meget jakke, du fyrer af i dag. Se, at du har... Undskyld, må jeg spørge dig noget? Må jeg spørge dig noget? Det er, ja, fordi vi laver et interview til Valentine's Day. Okay. Så det er næste uge. Ja. Jeg vil bare lige høre, om du har nogle planer. Jeg har ikke nogen planer. Jeg har heller ikke nogen planer. Ja. Ja. Jeg tænker, at du kan sende mig en mail i min ansøgning. Så kan vi finde ud af, hvad vi skal lave. What causes allergies? Look at that. That's all pollen. Look at all. See what causes allergies? Look at that. That's all pollen. Look at all. See what causes. Hvad med Thor, skat? Nej. Nej. Thor, det er sådan et vikingnavn. Det lugter af sved, bare du siger det, ikke? Hvad så med Alfred? Lugter af sved, bare du siger det. Jeg har simpelthen lige haft måske den løs, der går på toilettet. Kommer ud fra toilettet. Så står hun der. Og inden jeg overhovedet når at reagere, så tager hun op tidsmanden. Wow. Og siger, at hvis jeg har lyst til at være sammen med hende, så kan jeg bare gå i gang. Hvad fanden venter du på? Jamen, Mia var lige nedenunder. Nå ja. Åh, kæft, mand. Hvor kæft, hvor er det fedt, mand. Ja. Det gode ved det er, lige sådan en situation, ikke også? Du er faktisk uskyldig. Der er nogen, der rører ved din pik, samtidig med, at du er uskyldig. Hvor tit sker det? Hvor tit sker det? Så går jeg på toilettet. Kommer ud fra toilettet. Der var ikke mange, der havde regnet med, at jeg skulle blive valgt til Folketinget. En jysk knejt fra Struer. En jysk knejt. En ufaglært mor og en far som slagter. Gigatjæt. Ja, måske lidt for glad for at skrive ud som ung. Men jeg blev valgt. Jeg hedder Alex Vanopslag. Jeg er formand for Liberal Alliance. Og jeg mener, du fortjener bedre end det Danmark, du kender. Misforstå mig ikke. Danmark er et fantastisk land. Jeg elsker Danmark. Men hold nu op. Du ved, sådan det er ikke helt så smart, at man har sådan noget 10-15 partier, fordi du ved, der er ikke nogen, der bliver enige. Men du ved, det er sådan et godt meme game, der sådan bliver lavet, du ved, sådan Liberal Alliance, de er nødt til at larme så højt, som de kan, for ikke at, du ved, røve under spærregrænsen. Og du ved, så larmer de bare med memes og alt, hvad der, du ved, er populært og sjovt og sådan noget der. Så
Så det er sådan, det er meget sjovt, ikke?